HVSTV. Vi er 9. F, og vi har som det første i det her skoleår fået æren af at lave HVSTV. Og i det her afsnit vil vi blandt andet komme ind på nogle forskellige ting, som er Tivoli med 9. klasserne, 7. klasserne, og for at høre lidt om deres forventninger til det nye skoleår, og campen. Og så har vi haft et interview med Gertrud, og så vil vi kåre ugens lærer. Ja. Og vi har også haft et interview med Tony om, hvordan det er at være pendlerlærer. Og efter campen, hvordan de havde det der 7. klasserne, og så kan I også se et lille klip fra, da vi gjorde os klar til fjollebilledet, og mens det blev taget. Så vi håber, I vil se med. Ja. Hvad er jeres forventninger til turen? Min forventning er at have det sjovt og prøve nogle af tingene og lave opgaverne færdigt. Ja. Hvilke opgaver skal man lave på turen? Da vi var der sidst, så havde vi sådan et glas med vand, vi skulle gå til det gyldne tårn. Så skal vi se, hvornår vandet røg ud. Og over det røde røg ud. Ja. Okay, og hvordan er det at være derinde? Det er sjovt. Det er meget sjovt. Bedre end skole i hvert fald. Og glæder jer? Ja. Ja. Hej drenge og piger, så i dag er HVS-TV taget i Tivoli i de faglige dage. Vi skal ind og prøve lidt forlystelser og tale med nogle folk, og hvordan de her faglige dage fungerer i Tivoli. Og så skal vi også høre lidt om Tivoli, som står lige her, så kom med. Tivoli blev grundlagt i 1843 af Georg Carstensen. Parken er verdens næstældste af sin slags. Kun Dyrehavsparken er ældre. Dørene blev åbnet den 15. august 1843. Tivoli er en stor forlystelsespark, men ingen af Georg Carstensens oprindelige træbygninger er bevaret. Tivoli er den mest besøgte turistattraktion i Danmark med 3.868 millioner besøgende i 2009. Parken er Europas tredje mest besøgte forlystelsespark, kun overgået af Disneyland i Paris og Europa Park i Tyskland. Og vi vil give den, hvor mange stjerner vil vi give den? 3 stjerner. Man skal ikke prøve den med 6 i. Nej, men det er bare... Ej, det var ved at gå på grund. Okay. Himmelskibet en 3,5. Den er hyggelig at snakke i. Man får lidt kvalme, men det er ikke godt. Og man får et godt overblik over København og sådan noget. Hvad synes I om de faglige dage i Tivoli? Det var fint nok. Det var gode. Ja. Levede det op til jeres forventninger? Altså selve de der opgaver, vi skulle lave. Nej. Det var kedeligt. Ja. Var der meget skolearbejde? Nej. Hvilken forlystelse var jeres yndlings? Morgen, tror jeg. Ja. Og kan I anbefale det til andre klasser? Ja. Vi har interviewet de nye 7. klasser for at høre lidt om deres opstart på Højvangen. Og hvad der egentlig sker her rundt omkring, og hvad de glæder sig til i løbet af året. Så vi må se med. Okay, hvordan var første skoledag på Højvangen?
Det var stille og roligt. Alle var flinke også. Ja. Det var en god skole i dag. Der var ingen problemer. Alene var flinke og så. Okay, er I glade for skolen indtil videre? Ja, jeg synes, det går rigtig godt. Skolen. Er I glade for jeres klasse? Ja, det er vi. Hvorfor? Vi har allerede fået et godt sammenhold, og alle er sådan åbne. Er der noget specielt, som vi glæder jer til ved det her skoleår? Vi skal på camp på mandag, og jeg glæder mig ordentligt meget. Jeg kan ikke vente. Hvad skal I lave? Jeg ved det ikke, spise rugbrød. Gå på ture. Ha' en god tur. Men tak. Hej og velkommen til ugens lærer med Rebecca og Helene. I dag har vi nogle ting på programmet, inden vi annoncerer ugens lærer. Vi har været ude og spørge nogle elever, hvad for en lærer de synes har været den bedste i den her uge. Og vi har også snakket med Gertrud i forhold til, at hun skal undervise elever i år. Så jeg har forventninger om, at det bliver et spændende skoleår, hvor det er, at vi skal få implementeret endnu flere ting, der ligger i skolereformen. Sådan så det er, at vi kommer til at blive rigtig fagligt dygtige, men selvfølgelig også, at vi bliver ved med at udvikle det sociale fællesskab, der er på skolen. Hvorfor er det egentlig, at du skal undervise med en klasser i år? Så det var dels for at få fagfordelingen til at gå op, men det er også fordi, jeg er rigtig glad for at komme ud blandt eleverne. Da jeg uddanner mig til lærer, så er det fordi, jeg faktisk godt lide at være sammen med unge mennesker, og jeg synes også, det er rigtig rart at komme ud på gulvet en gang imellem. Nogle gange så kan man blive så optaget af at sidde på kontoret og sidde i møder og lave administrativt arbejde, tage til møder ude i byen. Der er det rigtig vigtigt for mig at blive ved med at have følingen af, hvordan det er at være ude i klasserummet. Og da der så lige manglede på nogle af de fag, som jeg har linjefag i for seminaret, så besluttede jeg for at gå ind og tage nogle af de timer. Så det er derfor. Hvad underviser du i? Så jeg underviser i en klasse i kristendomskundskab eller religion og samfundsfag og geografi. Klassetrin er det, du har, eller klasser? Det er kun en enkelt 9. klasse, som jeg har. Hvad kan du bedst lide at undervise i et fag? Jeg kan jo lide alle tre. Men jeg synes, det er fag, som jeg personligt interesserer mig rigtig meget for. Det er, jeg har læst noget religionsvidenskab på universitetet ved siden af, og det er et fag, som jeg synes, der er rigtig, rigtig spændende. Men jeg er jo også meget interesseret i samfundsforhold, så derfor synes jeg også, at samfundsfag er vigtigt. Jeg er så meget interesseret i geografi, så man kan ikke sige på den måde, at jeg vil det ene mere end det andet. Men et af de fag, som jeg selv godt kan lide at gøre mig rigtig klog på ved siden af, det er religionsfag. Vi siger tak til Gertrud. Vi synes, det er rigtig hyggeligt at snakke med dig. Og vi siger tak til alle de elever, der har været med om afstemningen om ugens lærer, som vi nu vil arrangere. Jeg vil gerne meddele, at du er blevet stemt som ugens lærer. Ej, hvor fedt! Ja, vi har nemlig spurgt 40 elever her på skolen, hvem de synes har været den bedste lærer i de her første uger, og de har stemt på dig. Ej, tak! Ej, hvor dejligt! Så ja. Hvad vil du sige til alle dem, der har stemt på dig derude? Ej, tusind tak for stemmerne. Det er jo fantastisk. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Ja, det giver jo en lyst til at blive ved med at arbejde og gøre sådan noget. Tillykke med det. Ja, tak. Det er jo en ære. Det er jeg glad for. Må se, om jeg bliver stemt på igen. Tak fordi, at I stod med. Hej. Hej, vi har interviewet nogle 7. klasser, Amanda og Emma efter campen. Hvilken linje er det, du har, og hvad er det for en klasse, du går i? Jeg har idræt og velfærd, og jeg går i 7. F. Og jeg har også idræt og velfærd og går i 7. F. Og hvordan er det at gå i den linje? Vi har ikke været der endnu. Det er først i næste uge, det begynder. Ja. Sådan, Okay. Glæder I jer? Ja, rigtig meget. Hvordan var campen? Altså, jeg synes, det var virkelig sjovt. Ja, jeg synes også, det var virkelig fedt, at man lærte ens klasse at kende på sådan en helt anden måde. Ja. Hvor I var I henne? Vi var i Skærbæk. Ja. Hvad har I lavet? Altså på klassen? Ja. Altså, der lavede vi bare aktiviteter, og så... Ja. Så var vi på sådan en lang gåtur. Det var lidt kedeligt.
Altså, Hvad var det bedste på campen? det var nok at bo i hytte, synes jeg, og sådan, man hele tiden var sammen med hinanden. Ja, det var nok at man bare var sammen med sine venner. Har campen rustet jer sammen? Har I fået et bedre sammenhold med jeres Ja, klasse? det synes jeg. Jeg synes, altså, jeg lærte meget. Jeg lærte mine klassekammerater meget bedre at kende. Ja. Okay. Og det sidste spørgsmål er du glad for dine lærer, som du har? Ja, de er fine. Interview Tony Andersen om, hvordan det er at være pendlerlærer. Vi har lige nogle få spørgsmål her om, hvordan det er at pendle fra skole til skole. Hvordan har du det med at pendle mellem 2 skoler? Det har jeg sådan set meget godt med. Hvorfor? De har jo en bil til at køre frem og tilbage. Men du synes ikke, at det kan være stressende, at du skal fra det ene sted over til det andet sted? Jo, men det betyder så har jeg lidt mindre gangvagter. Så de gange jeg kører derover, der har jeg bare ikke gangvagter, så det passer mig fint. Jeg hader gangvagter. Okay. Hvordan har dit indtryk været af HVS de mange år, du har været her? 7. klasse, forfærdeligt. Simpelthen rædselsfuldt. Hvorfor? Jamen altså, fordi de der elever, de var jo fuldstændig benegale oven i knolden der, så det var virkelig rædselsfuldt. Ja. 8. godt, 9. starter på nu. Ja. Det er rigtig godt, tror jeg. Det håber vi. Ser du dig selv på skolen her i fremtiden? Ja, 8 år nu. 8 år nu? Ja. Og det satser du på? Ja, det er så godt på pension. Okay. Tak. Et lille indblik af, da vi fik taget vores fjollebillede. Så alt for HVS TV den her gang. Ja. Og vi håber, I nåede at se med. Og tak for at I så med. I really need a lover.